Her fra Evergarden, der har vi en meget, meget lækker solserie, som hedder Active Gold Anti-Aging Sun Care. Den består af 4 produkter. De 3 solcremer, de er med UVA og UVB-filter, som er plantebaseret, og de giver din hud en maksimal beskyttelse. Derudover så har produktet også en kompleks, som går ind og stimulerer kollagen og elastin. Er med meget, meget lækker konsistens, som hurtigt optages af huden, og det efterlader huden uden at huden bliver fedtet. Meget, meget lækre og værdsættes af både ham og hende. Er til ansigtet, til kroppen og til hovedbunden. Derudover så har vi også et 2-i-1 produkt, som går ind og stimulerer melanindannelsen, sådan at man bedre holder på farven, og samtidig er det også et aftercare produkt. Meget, meget værdsatte produkter i en pris, som er fra 2,59 til 2,99. Og ja, vi vil det allerbedste. Brug Evergardens Sun Care produkter.